til? Fordi de skal da have fuldstændig den samme ret, som de andre har. Altså, de må gerne blive gift, men de skal ikke hedde ægtefæller. Nej. Nej, det synes jeg godt. Jeg synes ikke, at det passer til kirken. Ikke fordi jeg er noget imod. Jeg synes ikke, at homoseksuel kærlighed skal undertrykkes på den måde. De skal have samme mulighed som os andre. Jeg tænker ikke rigtig noget, tror jeg. Det har jeg intet imod. Nej, intet. At de tør stå frem og vise, at hey, jeg har lidt andre tanker, lidt andre følelser for det samme køn, end man egentlig normalt vil have, og det synes jeg, det er okay, og det er nice. Ja, Altså, det er deres valg. Så vil jeg håbe, at jeg fik nogle børnebørn. Ja. Uanset hvad. Vi vil både acceptere det og have svært ved. Jamen, jeg ved lige nøjagtigt, hvad jeg vil tænke. Jeg vil tænke, at jeg vil støtte vedkommende fuldstændig. Altså, jeg har simpelthen ingen fordomme omkring homoseksualitet. De er mennesker, som vi andre er. Jeg synes personligt, at et barn skal have en far og en mor. Ja. Det er synd for barnet, synes jeg. Eller for børn på helt bestemt. Jeg ville være rigtig ked af ikke at få børnebørn. Men hvordan de vælger at leve deres liv, og hvem med, og så videre, det er op til dem selv. Har jeg heller ikke nogen. Jeg kan ikke se nogen hindring i. Det synes jeg er forfærdeligt. Ja. Synes du ikke også det? Det undrer mig ikke. Nej. På ingen måde. Jeg synes, det er frygteligt. Ja. Og jeg ved også godt, kender der også nogle af de lande der, eller har der i hvert fald hørt om de lande, hvor de gør det. Jeg synes, det er forfærdeligt. Og lykkelig for, at jeg ikke bor i sådan et land, Ja. så også sige. Det er jo lidt overkill, kan man sige. Det synes jeg. Det er svært at forholde sig til. Aldrig. Vi tænkte slet ikke i vores ungdom. Vi kendte ikke til det. Det er vi ikke til. Tanken har det streget. Nej, det har jeg ikke overvejet. Nej. Det tror jeg, man ved ret hurtigt inderst inde. Det kan man ikke komme udenom. Nej. Man tager så alligevel til den der tanke, hvor man sådan står og kigger på en med fuldskæg og tænker, hold kæft, hvor er du bare smash på altid. Det har aldrig nogensinde kunnet realisere. Lige den der med, okay, er Peter alligevel så sød, som jeg tror, eller er det bare en forvirring? Altså, jo. Altså, alle er jo på en måde i homoseksuelle forhold, fordi at man har jo relationer som venner. Det er jo en slags homoseksuelt forhold til en anden person, Ja. men kun i en vis grad. Schwarzenegger, der er på spil igennem. Lige præcis. Sådan er det jo. Jeg synes selvfølgelig, det er okay at ændre på reglerne. Altså lige med rækken, men jeg synes ikke, man skal ændre på absolut. fordi det synes jeg var en god regel. Det er da helt forkasteligt. Ja. Helt i ham. Det kan man ikke tillade sig. Du sagde Kalifornien. Ja. Nu er USA et land med meninger, som rigtig meget afhænger af, hvem der lige sidder på magten. Ja. Der er nogen, der er rimelig radikale i deres holdninger, så det undrer mig egentlig ikke. Nej. Men jeg synes, at det er ærgerligt for de mennesker, som bare gerne vil leve et liv som alle andre. Helt sikkert.